ved, hvordan man udløser sådan en, og hvad er det, man skal trække i, så kom det nærmere. Det her, det er en, vi kalder det en erhvervsflåde. Det er jo ikke en type, som vi har liggende i vores båd. Det er sådan noget større, og det er sådan en størrelse, der f.eks. ligger på Ertholm eller Postbåd. Der sidder 2 stropper på. Det er simpelthen bare for at holde dem samlet. De 2 containerhalvdele. Så sidder der en lille identifikationskort. En historie på, hvornår til besøg. Der sidder det gør det også på vores egne hobby. Redningsflåder. Der er også dato på, hvornår det skal besøges. Hernede der sidder den hydrostatiske udløser. Den er kun på den udgave, containerudgaven. Det er selvfølgelig ikke på tasken. Det er jo en, man bare går op af sig selv. Men den her hydrostatiske udløser fungerer på den måde, at synker en båd, så 4 meter under havoverfladen, så klipper den linen, og så kommer floden op. Det er formålet med den hydrostatiske udløser. Så det er derfor, den sidder. På den, der sidder der en fangline. Den har ikke ens længde på alle floder. Det står på, hvor lang den er. Står du det her? Dernede. 16 meter. Så står der for eksempel her, at den maksimum anbringes 8 meter over vandoverfladen. Det er simpelthen noget at gøre med faldet.